Jeg dræbte min far, Brik. I aften. Jeg hader ham, du ved. Jeg hader ham, og jeg elsker ham. Jeg hader ham, når han ikke vil lade mig være i fred. Men jeg elsker ham, når han knæpper mig. Jeg hader ham også, når han knæpper mig. Se, hvordan det virker. Det giver ikke nogen mening. Jeg kan lige når jeg bider på hans brystvorter alligevel. Og jeg der spiser hans brystvorter mellem mine tænder. Og jeg fører min tunge frem og tilbage hen over den, som på en vinduesvisker. Gør vel. Jeg elsker at fortælle dig det her lort. For det er ikke ligesom, det løftede af mit bryst. Men det er stadig en hemmelighed, du ved. Michelles bror har en pistol. Jeg ved, hvor den ligger. Jeg gør det sent. Det vil kun være mig og min far. Og en kugle. Ingen vil finde ud af det. Du er døv. Jeg hugger dig nu til eftermiddagen.